lave en lille video her og tage dig med hans bil. Hvad man spøjter for... Der er ingen grund til at være bange, Nielsen. Det her det er ganske almindelige, naturlige stoffer, vi bruger her til som gødning. I Thailand giver man gødning både i jorden og ved bladene for at give maksimum udbytte. Du ved, at min indstilling til at arbejde, til at investere vores penge i forskellige ting. Hvis du bare tænker, fedt, så får vi også et største beløb ud af det. Det er det, der foregår lige i øjeblikket. Det er nok de færreste træer, der giver den sådan en omgang, som vi giver her. Men jeg tror på, at det kan betale sig. Og derfor der får vi lige sådan en tur her. Og det gælder både rigsmarker og alle vores gander og hele muligheden.